Spis nu her. Ja, er du klar? Ja. Klar. 3, 2, 1. Den faktisk ikke starte. Ej, sammen. Start den hele. Okay. Nu begynder den. Nu skal den bare ned. Nu skal den bare ned. Vi tager lige kameraet hurtigt. Du tager lidt nu her. Det. Jeg skal på toilet. Jeg skal på toilet. Vi ses! Sig til mig, hvis I kender. Sig til mig, I kender, at det hedder Chili Spiserne. Vi ses. Vi ses.